Her så lige en lille video omkring, hvordan vi får visibility på forskellige elementer på vores skærm her. Alt efter hvilken user, der er logget ind. Lad os sige, at vi har en knap, ligegyldigt hvad den kan. Men vi vil godt have noget visibility på, så det kun er nogle bestemte brugere, der kan se den. Her hiver jeg lige op. Jeg har lidt forskellige brugergrupper her. Og jeg siger, at det vil bare have, at det er administrator og Knud, der skal kunne se den her knap. Det vil sige nummer 1 og 2, user group 1 og 2. Man kan også gå ind og kigge på navnene, men her kigger jeg så på, hvilken gruppe de ligger i. Og det jeg gør, er at lave en... Jeg skal på en eller anden måde have lagt det her brugernummer over i tag. Og det vil jeg gøre herovre i schedule task. Jeg sletter sgu lige den der. Jeg laver en ny function list. Hvad skal trigge det her event? Jamen det kan være alt muligt. Men jeg vælger at sige ved user change, der skal den gå ind og overføre det her user group number til et tag. Så det vil sige, hver gang vi skifter brugeren, så får vi lagt nye nummer over, og det giver mening. Altså når det her task det kører ved et user change, så skal der ske et event. Så tager vi den der. Hvad der skal ske? Jamen, vi skal have get group number. Vi skal have vores gruppenummer, og det skal vi så lagt over i tag. Det skal bare være et HMI tag, så vi tager, ja, der er allerede lavet en her, som jeg lavede før, gruppenummer. Så laver man bare en ny, så siger vi OK, en integer. Sådan der. Så siger jeg lige save. Det vil sige, at hver gang vi skifter bruger, så vil det nye nummer blive lagt over i tagget gruppenummer. Og det vil sige heromme på vores knap, eller hvad det nu er. Den der, så tager vi animation, og så tager vi noget visibility. Her man skal trykke der. Hvad styrer visibility? Jamen det gør så vores nye tag, gruppenummer, og jeg vil godt have gruppenummer 1 og 2. Kan se den her knap. Så siger jeg bare fra 1 til 2. Så det er lidt svært at lave sådan, hvis det er kun, hvis det nu er nummer 2 og nummer 4, der skal se den. Så er det ikke helt perfekt. Men altså her, hvor jeg har en eller anden range, hvor jeg kan sige, om det er fra 1 til 2, der skal se den. Så fungerer det fint. Og det ser jeg sådan bare ok til. Og så skal der ikke mere til. Så vil det fungere. Yes.